Glædelig jul til alle sammen. Og selvfølgelig til jer, der ikke fejrer det, så bare øh, nyd jeres ferie, eller hvad end I render og løber. Bare nyd dagen generelt. Øh, for ja, det er en tid på året, som er... Øh, jeg faktisk er begyndt at appreciate sådan mere og mere. Fordi jeg havde lige sådan en periode for nogle år siden, hvor jeg tror, jeg var sådan lidt hipster, fordi jeg tror, jeg var sej for hate på julen. Sådan, <laughs> det lyder meget I som noget, der, du kunne finde på. Ja, jeg lever sig, I fejrer bare jul. <laughs> jeg ja, bedre end jer. Could never be me. Præcis, men det, det bliver blev det så med. Jeg, yeah. I mean, synes i hvert fald.